Prøv så. Som om det er sådan en egen. Kast det samme sted hen. Godt det der. Han har været jo lige alle de andre gange. Er det samme gede, vi begynder at fange, tror du det? Ja, det er det. Hvis den kommer så færdig, kan du så hold fat i den. Frederik. Tror du det, Frederik? Jeg så godt den anden. Den er på nu, Frederik. Der var den blevet fat. Den blev fat. Jeg mener, det var den blive. I nu sidder givet og tykker i den. Du, Frederik! Anton, bare den blive. Kom nu bare. Bare den blive. Bare den blive. Den er på, du. Frederik, den står fast. Jeg ved det godt, den er på. Jeg prøver at finde det hele. Få lidt ind, få lidt ind. Lige stille. Du. Men vi får den ind nu. Lige så stille. Den er ikke overhovedet ikke stærk. Kom stille, lige så stille. Lige så stille. Lige så stille, skal det på. Jamen, det er lige. Hvad er det, Frederik? Du! Det er en gede, det. Nej, det er det. Det er det kraftigt også. Frederik, hold den op, dude. Nej, den knækkede. Se geden, altså. Nu skal du se den. Holy shit. Den er lige der, dreng. Pige, man. Fuck. Altså, prøv at røre ved den. Tag den ved hanen, Frederik. Tag den. Prøv at se. Foran. Den er lige der, du. Den er lige der. Prøv at høre. Vi filmer på bånd, altså. Vi har den. Jeg kan se hanen, den. Jeg kan se hanen. Skal du ikke se den? Jeg ved ikke, hvor godt man kan se det. Du var fucking henne, du. Jeg kan se hanen lige der. Jeg skal ikke vende der, den gemmer sig jo. Fucking bange. Vi trækker den sgu ind, jo. Vi trækker den med hænderne, fucking nemme. Var den nem? Så var den sgu da. Kom nu. Jeg svømmer ikke hullet, jo. Gør den det? Er der et hul? Ja, det er det der hul der, røret.